Nu får Susanne Biers romantiske filmkomedie Den Skaldede Frisør verdenspremiere som musical. Det afslørede den danske instruktør tidligere i dag på et pressemøde i den syditalienske by Sorrento, som netop var stedet, hvor hendes film blev optaget tilbage i 2011. Susanne Bier står selv bag udviklingen af musicalen i tæt samarbejde med Thomas Helmig, som skriver helt nye sange til projektet. Sidst de to havde noget med hinanden at gøre, var da Thomas Helmig skrev titelmelodien til filmen Den Eneste Ene. Jeg synes, det er fantastisk, og det føles også lidt sådan, som om, at historien kommer hjem, når han skal lave musik. Han har sådan en form for oprigtighed og charme og sådan en hemmelighedsfuldhed, som jeg synes passer helt vildt godt til den her historie. Så det, jeg glæder mig. Thomas Helmig kunne desværre ikke være til stede, men havde sendt denne hilsen. Hey alle sammen. Jeg glæder mig voldsomt til at komme i gang med Den Skaldede Frisør. Jeg glæder mig meget til at arbejde med Susanne igen, og jeg glæder mig til at arbejde med alle involverede. Jeg er klar til at komme i gang. Mit hoved, det bobler idéer, og hey, jeg er allerede så småt i gang. Det bliver fedt det her, og vi ses. De bærende hovedroller blev også præsenteret, og her var der kærlighed i luften og store forventninger til den nye musical. Jamen, jeg synes, det er et fantastisk hold af mennesker, der er blevet sammensat. Det er både sjovt og rørende, og altså, jeg glæder mig simpelthen til at spille det. Jeg er bare enormt glad for at få lov til at være med i noget, jeg synes, der er så virkelig godt lavet. Og jeg glæder mig bare til at komme i gang. Den Skaldede Frisør har verdenspremiere i Falconer-salen på Frederiksberg den 5. marts 2020 og senere i Musikhuset Aarhus den 24. april samme år.